samlet her i Odense ved Alfred og Kamillas fantastiske madhus her på havnen. Og det er vores anden dag ud af de her tre dage, vi er sammen. Første samling med brokontiholdet fra 2019 med Riwal Readynez. Det har været lige fra læge-check til informationer omkring briller fra Blitz, cykler fra Pinarello, hjelme fra Bell, Speedplay-pedaler, Ceramic Speed, fuldhjul. Og i dag, så er det lige nu, en masse fotoshoot. TV2 kommer og besøger os lidt, så en dag med et nyt hold og nogle nye mennesker. En god stemning, lidt hygge, afslappet, men vi gør os stille og roligt klar til at gå ud og knokle og angribe i 2019. Så følg med, det bliver rigtig sjovt.